lyd er bølgeenergi, som går fra A til B. Det har en frekvens, hvilket måles i hertz, og det er hvor mange bølger der er i sekundet. Og så har den amplitude, hvilket er hvor stærk lyden er. Og lyd, det skubber de omkringliggende molekyler. Det er måden, det bevæger sig frem på. Og det er så også derfor, at lyd har forskellige fart igennem forskellige materialer. Lyd måles i decibel. Ja. Hastighed, eller ikke hastighed. Hvad kalder man det? Lyd. Hvor høj lyden er. Ja, og for eksempel lyd bevæger sig med 340 meter i sekundet i almindelig luft. Og det er også derfor, hvis der flyver et fly, så kan man høre lyden bag ved flyet. Hvis du står og kigger på det langt væk fra. Hvorfor det, siger du? Fordi at flyet det simpelthen flyver hurtigere end lydens hastighed. Og så sker der et sonisk brag. Ja, hvis den springer lyd, hvad det hedder. Ja, hvis den kommer lydens hastighed. Ja. Og så er det det der med, at lydbølgerne de går ind i. Jeg mener faktisk, man bruger det fri. Det har man gjort på et tidspunkt. Nå, jo, hvor den flyver ned, og så springer den lige over en by. Så kommer der sådan en helt stor brag. Yes, det tror jeg, det er det, vi har med lyd. Ja.